Hvad så allesammen, velkommen til Krauss FIFA, velkommen til episode 7 af min serie Ultimate Team projektet. Og som I kan se her på skærmen, så har vi altså gang i, hvad der faktisk er noget squad building challenges. Lidt noget anderledes, jeg har prøvet at lave en lille smule squad building challenge i tidligere episoder af den her serie her. Og jeg tænkte, jeg vil prøve at gøre det igen. Vi har lige den her hurtige squad building challenge, jeg kommer ikke til at gå mega meget dybt med den her episode her. Bare lige hurtigt kigge på den enkelte her, som hedder 4, den er under den der hybrid nationer, de nye i, eller, altså nye, okay, det var en gammel squad building challenge, som EA så har udgivet igen nu her, og man får altså en premium guldspillerpakke, hvilket jeg mener er en 25k pakke, jeg er ikke sikker, men det er en rimelig god pakke i hvert fald, og hvis jeg ikke er helt forkert på den, så tror jeg sagtens godt, vi kan lave den her. Det er ikke en af de sværeste at lave i hvert fald. Og bum, som I kan se, så har vi den altså her. Vi kommer ind med lidt, måske lidt gode spillere. Angel Correa kommer vi i hvert fald ikke rigtig til at bruge, fordi Benjetta har overtaget, hvad kan man sige, pladsen som første angriber. Totti er en låst spiller, sætter vi bare ind selvfølgelig. Vi går godt nok af med Diego Alves og Musacho. Vi kan altid bare hente nogle nye. Vi har 7,5k, plus vi får pakken også. Så det er ikke noget problem. Vi kan se alle de spillere, vi smider væk til gengæld. Vi kommer af med en del okay spillere i hvert fald, men jeg håber, det bliver det værd. Lad os indsende truppen her i hvert fald, som vi kan se. Den er klar. Vi har en pack liggende, og lad os bare gå ind og åbne den med det samme. Premium guldspillerpakke. Come on, EA. Giv os noget godt. Vi får en, ikke nogen specielt stor flere. Vi får Sterling, ligner det. Okay, Sterling. Ikke dårligt. Jeg ved ikke, hvor meget han går for egentlig. Det kunne vi jo altid lige tjekke ud, hvis det er 13,5k står den billigste Sterling til. Okay. Ved I hvad? Det var meget, meget bedre, end jeg troede. Rimelig god profit, det i hvert fald. Og så har han solgt Sterling for 13k. Igen, fantastisk profit. Vi brugt 0 og niks på den squad building challenge og tjente lige 13k på det. Ikke dårligt. Jeg har været meget heldig med de spiller jeg har pakket her i hvert fald. Så ja, 20k vi liggende nu. Fantastisk. Okay, fuck it. Lidt et sidespring, I know. Men jeg kunne simpelthen ikke lade være. Du får endnu en 25k pakke for at klare den her Dortmund vs. Schalke. Og ja, i forvejen alligevel også havde en okay del spiller. Jeg havde så faktisk kun ud at købe 6 spillere. Så jeg tror, jeg kom af med cirka 6k i alt. Så det, I guess, det er okay. Vi sender den ind, sorry, I know. Jeg kunne ikke lade være. Sender den som sagt ind der med det samme, får pakken, og ja, jeg caller, vi får lort, men hey, hvorfor ikke? Lad os se, hvad det giver CA. Vi får en angriber for hvor vi får kaka. Det var bare skrald. Okay, det var okay, vi får Muriel. Hey, hans kort er faktisk sygt og god i år egentlig, men wow, det var ikke lige frem de bedste spillere, ikke lige hvad man håbede på. Det var måske, man ikke skulle have lavet den sidste, men fair nok, det skulle prøves. Nå, men sådan er det. Vi kan se vores hold her, hvor vi mangler en CM. Okay. Det går nok. Det er faktisk ikke det, vi skal fokusere på lige nu. Vi skal ud og have købt det andet hold, som jeg spurgte jer om i sidste episode. Vi slår lige hurtigt den her truppe med det samme. Laver en ny en og kalder den for second. Således. Hvilken liga det skal være? Der var utrolig mange af jer, der skrev forskellige ligaer. Der var Serie A, Bundesliga, Premier League og den sidste franske liga. I skrev alle sammen så mange forskellige. Jeg ved ikke engang, hvad der blev foreslået mest. Så hvad man kunne gøre her? Jeg tror, jeg ved godt, det er kedeligt. Et eller andet sted, det er sikkert mange af jer, der synes i hvert fald. Men det virker. Vi går altså med et Premier League hold, og jeg vil have den her formation, som jeg virkelig, virkelig elsker i år. Det er altså 4-1-2-1-2-2, altså den smalle her af dem. Jeg synes virkelig, den har været overraskende god i år. Jeg har aldrig rigtig brugt den formation før. I år, som sagt, synes jeg, at den er fantastisk at bruge. Vi kan se nogle af de spillere, vi har. Jeg kommer bare ikke til at bruge nogle af de her spillere her. Jeg tror, jeg kommer til at bruge Wanyama faktisk. Kunne sætte Okaka op lige sådan til at starte med, men jeg tror egentlig bare, lige nu skal vi lige ud og kigge på en masse spillere, og så sætter vi dem ind på holdet med det samme. Og således kommer det hold altså til at se ud. Det tog mig lidt tid at bygge, fordi jeg skulle lige finde ud af, hvilke spillere skulle man bruge, hvilke spillere skulle man ikke bruge osv. Og jeg kommer altså frem til det her, hvad jeg nok vil mene, er et rimelig, rimelig based Premier League hold. Vi har selvfølgelig angriberparet Rashford og Wilson op foran. Skal nok blive rigtig sjov med i to i hvert fald. Lanzini på offensive midt. Han er faktisk et rigtig, rigtig godt kort i år. Jeg kan rigtig godt lide at bruge ham. Dele Alli og Chan til at holde midtbanen. Og så selvfølgelig Wanyama, som bliver helt tilbage. Ham vi fik i pakken også. 89 fysik. Det taler vist for sig selv.
Og så har vi Rose og Bona Capacele og Jejene i forsvaret med Loris Karius på mål. Så sådan her kommer det så til at se ud. Jeg havde det sådan lidt, da jeg byggede det her hold. Jeg ville faktisk gerne have gjort lidt mere ud af det. Jeg ville gerne have prøvet måske at bygge et hybrid eller sådan noget. Det kunne jeg ikke rigtig komme til. Det krævede lidt mere end bare lige det. Så det jeg tænker på, det er fremover, hvis vi skal til at bygge andre hold og så videre, så bliver det lidt sjovere at holde lidt hybrids og så videre. Men lige nu er det sådan set bare om at komme så højt op i divisioner som muligt, og det kommer der altså bare ved at det kommer der til bare ved at købe de her fuldstændig latterlige Premier League og La Liga hold her, som vi kan se. Så vi har puttet vores anden hold her på bænken. Jeg ved ikke, der mangler lige to spillere. Jeg ved ikke lige hvor den anden bliver. Jeg ved, vi mangler en CM, som vi skal købe. Der er det her målmand der. Jeg ved, vi mangler en CM, vi lige skal købe til det hold. Men det sørger vi for bagefter. Lige nu synes jeg faktisk bare, at vi skal ind i en kamp med vores nye hold, som altså er det her Premier League hold. Så ja, lad os egentlig bare komme direkte i gang. Okay, så her bliver jeg lige hurtigt nødt til at hoppe ind. Det er meget, meget kort. Egentlig er det bare fordi, jeg vil sige, den næste kamp, kun lige den næste kamp, jeg skal til at se, der bliver det altså ikke med live commentary. Lang historie kort. Hver eneste gang, inden jeg skal til at optage en kamp, så stopper jeg altid lige optagelsen af mit webcam, for lige at få fikset og få styr på, at alle ting er, som det er, osv. Og så starter jeg optagelsen igen, lige snart jeg går i gang med kampen. Problemet var bare, at da jeg gik i gang med kampen, så glemte jeg at starte optagelsen af mit webcam igen. Så derfor har jeg rent faktisk spillet hele kampen, men jeg har bare ikke fået altså min reaktion med til det, altså mens jeg ikke se mit webcam imens, fordi det har jeg slet ikke optaget. Så i stedet for kun lige den ene kamp her, kommer jeg til at sidde og kommentere over sådan her. Men i næste kamp, der kommer efter den i den her episode, så bliver det selvfølgelig med live commentary på. Så det beklager, men ja, lad os bare komme ind i kampen. Som I kan se her, så er det altså det hold, vi skal op imod. Godt nok et ganske normalt Premier League hold har lige Castiles på målmandsposten, og så har han altså selveste Aubameyang op foran. Og det skulle vise sig at blive en rigtig, rigtig, rigtig svær kamp det her. Specielt Aubameyang, han er virkelig sindssyg i år. Men Lanzini er også en spiller, der er sindssyg i år. Tager faktisk en fin dribletur allerede efter nogle få minutter her, men hans skud bliver desværre blokeret og går ud til hjørnespark. Vi får lige på hjørnespark i streg her, og vi får altså her hovedet på. Jeg tror, det er Capacilla, der kommer op til den, men får desværre ikke ordentlig ram på bolden der. Så er det også her, vi kan se, Kajsa er ude og samle bolden op, og fuldstændig forkert kaster jeg den direkte ud i fødderne på Stirling. Heldigvis for os kan han ikke få noget afslut, og han sparker altså langt forbi målet der. Han får en chance lige efter igen, Walcott ud på kanten, dribler rigtig, rigtig godt, og her er det bare forfærdeligt forsvarsspiller også. I får slet ikke dækket ordentligt op, og Aubameyang er altså igennem og kan gøre det til 1-0. Rigtig, rigtig, rigtig skidt af os. Og som om det ikke var nok, så vi lige startet på anden halvleg. Han kommer igennem endnu en gang, Sissoko lægger den ind til Kokkelang, og igen er det bare forsvar, der kigger sig fuldstændig, og han gør det altså til 2-0 der. Rigtig, rigtig dårlig start på anden halvleg. Og det står ikke særlig godt ud her i hvert fald, fordi vi havde ikke mange chancer, og vi havde ikke meget at komme efter. Og det så ud til, at han bare skulle til at cruise den her hjem. Men Callum Wilson ville lige lave lidt om på det. Han tager en fin dribletur her faktisk. Lidt heldigt, faktisk meget, meget, meget heldigt. Den der bold ender i fødderne på. Jeg tror, det er Rashford inden foran. Ja, faktisk godt driblet af Wilson, men han får, får sendt bolden ind over, og så er det selvfølgelig målmanden, der puffer nu til Rashford. Vi kan se her igen, Rashford havde en chance, men sidder meget, meget lige på målmanden. Igen er det også, der har en chance, at vi presser rigtig hårdt på, og her ser vi altså Wilson, der rammer overlæggeren udefra. Og endnu en gang er det også, der kommer til en chance. Rigtig, rigtig fint spillet af os. Rashford er igennem, og her der fucker jeg op. Jeg skulle bare have hamret den ind, i stedet for at prøve at lægge den af til Lanzini. Jeg panikkede fuldstændig, jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre, og jeg valgte selvfølgelig det dummeste valg, man kunne tage. Læg den af til Lanzini, der ikke sparker bolden ind til 2, eller ja, til 2-2. Og så ved vi alle sammen godt, hvad der sker. Når man ikke udnytter sine chancer, når man er dum som mig, ikke scorer på de chancer, man får, så gør modstanderen det i stedet for, at han gør det til 3-1, og så var kampen mere eller mindre lukket. Der var ikke så meget med at komme efter, jeg tog det ikke så meget seriøst til sidst, og han scorer også hattricket med Aubameyang. 4-1 til ham bliver kampen altså der, og ikke nogen særlig fed start på, hvad kan man sige, det nye Premier League hold, vi har købt her. Rigtig, rigtig, rigtig ærgerlig start. Han vinder dog fuldt fortjent. Vi havde ikke så meget. Jeg synes, det er lidt ærgerligt, at vi ikke får den 2-2 uafgjort med. Der, hvor vi faktisk har chancen for det flere gange, vi rammer overlæggeren og har frilæbberen med Rashford der. Men in the end, så synes jeg, det var fortjent nok, han vandt. Vi havde ikke så meget at byde på ellers, og det var sådan set ham, der havde det mest at komme efter den kamp her. Dog fik jeg som sagt heldigvis optaget live commentary til anden og sidste kamp i den her episode her. Så ja,
den skal vi egentlig bare direkte i gang med. Og det hold, der står over for os, er altså et således hold. Da kæft. Okay, man har bare lige casually Suarez og Dybala foran som lånspiller. Dog utrolig dårlig kemi på holdet generelt. Det skal ikke undre mig, at vi stadig får tæsk af ham her, fordi sådan er det hver gang, vi møder et hold med dårlig kemi, så klarer vi os rigtig dårligt, men jeg håber på det bedste. Jonas Bakhtilos her. Wichalko med indlægget frem til, Mangalak kan ikke rigtig komme op til den. Får den i anden omgang, ligger til Elana. Sparker langt forbi. Fantastisk taklet det der. Så blev han da også bare lige flækket der. Fint afleveret ud til Musonda. Er igennem der. Musonda er så tæt på at gøre det til 1-0, men heldigvis følger, hvad jeg tror er Asensio. Nej, det kan ikke være Asensio det der. Jeg ved ikke, hvem det er. Er det vores nye indkøb i Bora det der? Det var vores nye indkøb. Jamen, fantastisk. Så kører vi igen. Benjetter frem her af igennem. Ligger den af til i Bora. Indover igen til Boateng. Okay, hvad skete der? Var det selvmål? Okay, det var selvmål. Det tager vi gerne med. 2-0 til os i Bora igen. Det er teknisk set assist der. Okay. Indlæg til ham. Eller Jonas Bakhtilos hedder det så. Får godt nok clearet bolden. Så er det Musonda, der kan faktisk... Okay, han har faktisk ikke nogen med hjemme. Fantastisk. Benjetta kører bare alene. Målmanden kommer ud i den kasse ned på minimalet. Er klar til at chip den over og gøre det til 3-0 til os. Og skal vi lige hurtigt notere... Musonda med assist. Ikke ligefrem det sværeste assist nogensinde, men fair nok. Benjetta får mål. Jeg havde læst den der med målmanden, og jeg er selvfølgelig klar på at chip den over ham. Stil og roligt. 3-0 til os. Vi er fuld cruise control her. Okay, jeg kan se kampen lækker lidt. Er det et lille frækt rage quit, vi er ude i? Eller hvad? Det kan også være, det er mig, der mister forbindelsen. Det vil være super akavet, faktisk. Det håber jeg ikke. Vi har i hvert fald mistet forbindelsen til modstanderen. Ja, jeg håber, det er ham. Og ikke mig, så bliver jeg rigtig ked af det. Specielt når vi lige har fået slag i den anden kamp der også. Men fair nok. Vi venter spændt på et svar fra Yay. Og vi får sejren. Ser det ud til Yay. Jamen, okay. Så det der bare... det er bare super fantastisk at vide, at... når vi bruger vores nye hold, vores nye Premier League hold, så får vi tæsk. Og når vi bruger vores normale La Liga hold, så er det os, der uddeler tæsk. Jamen, det er egentlig rigtig fedt og rigtig, rigtig, rigtig irriterende på samme tid, fordi at mit Premier League hold ikke virker, er rigtig træls. Men at mit La Liga hold samtidig virker rigtig, rigtig godt, det er vel okay, I guess, men okay, fint nok, I'll take it. Måske man skulle overveje en anden formation til det der Premier League hold, ved I hvad? Okay, så det er fantastisk. Det giver mig lige et spørgsmål, jeg kan stille til jer til næste episode, hvis vi går ind her på vores andet hold. Den her formation her, jeg tror ikke, det er det. Jeg tror ikke, det er det, vi skal køre. Der var for mange dumme mål, vi lukkede ind i sidste kamp. Jeg tænker... Heller, jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad funktion vi skal bruge. Okay, fair nok. Det bliver som sagt mit spørgsmål til jer. Hvad skal vi gøre med det her Premier League hold? Okay, det er et meget bredt spørgsmål at stille. Altså, jeg tænker sådan lidt formation. Kender I nogle gode formationer, man kunne bruge? Eventuelt, lad os sige, I vil gerne have, at vi skifter til en 3-5-2 for eksempel. Jamen, så kunne man for eksempel skrive, og så kunne du bruge de her spillere i stedet for osv. osv. Kom med alle de forslag, jeg har til det her Premier League hold her. Det er i hvert fald, jeg vil gerne lige prøve, som jeg kan få det til at virke, fordi... Okay, vi fik rigtig godt og grundigt slag i vores første kamp med det. Men jeg tror stadig på det. Som sagt, hvis I har nogle fede idéer, så fyr dem alle sammen ned i kommentaren, så kigger jeg selvfølgelig på det til næste episode. Men lad os bare ende episoden af på. Selvom vi fik slag i første kamp, så som sagt, lad os bare lige minde om, hvor fantastisk det her hold spiller lige for tiden. Det er jo fuldstændig sindssygt. Fuldstændig udspiller alle, det kommer op imod, og det er jeg personligt... Rigtig, rigtig, rigtig glad for at se. Det letter mig i hvert fald, at vi faktisk her sidder med et hold, vi kan stole på, kan vinde kampe. Det er jeg rigtig tryg ved. Men udover det, så bliver der altså ikke til mere i den her video her. Episode 7 af Ultimate Team-projektet er hermed over.
Jeg kan sige så meget, i morgen mandag udkommer mandagspakker episode 2, hvor jeg har to meget specielle gæster med. Det kan jeg i hvert fald glæde til tirsdag. Håber jeg på at få Watford Karriere Mode ud. Jeg vil gøre alt jeg kan for at få den ud i hvert fald. Jeg kan ikke love noget, men jeg håber, hvis den ikke er ude i tirsdag, så er den i hvert fald ud onsdag. Det kan jeg love. Og næste episode altså med teamprojektet. I don't fucking know. Anyways, tusind mange gange tak, fordi I så med jer sammen endnu en gang. Hvis I har nyt videoen, så husk selvfølgelig at smide et like på den. Hvis I er nye på kanalen, så kan I selvfølgelig altid gå ned og klikke på subscribe-knappen. Og igen, tusind mange gange tak, fordi I så med jer sammen. Og vi ses!